Og det der er med Dag og velkommen til Spørg Ulla. Her hos mig kan I spørge om alt om arkitektoverenskomsten. Og, og jeg mener alt. Den her. Ui. Jeg er bare glad ved, at jeg kan hjælpe jer øh, med de ting, I går og tumler med ude på tegnestuerne. Og jeg har fået brev fra Katrine. Øh, hun spørger til lønbåndene i arkitektoverenskomsten. Og, og hun skriver. Kære Ulla. Jeg arbejder, jeg, arbejder på, på en, en tegnestue tegne. i Aarhus. Jeg skulle 1. april være sted i et lønbånd fra 35.000 kroner til 38.000. Jeg har lige været til lønforhandling, og min chef sagde, at jeg kunne få det nye lønbånd på 36.000 og ikke mere. Han sagde, at de ikke har pligt til at give mig 38.000. Kan det virkelig være rigtigt? Jeg føler mig snydt. Håber, du kan hjælpe. Mange hilsner fra Katrine. Godt nok glad ved, at du har skrevet til mig, Katrine. For ved du hvad, du er nemlig blevet snydt. Nu skal du og alle andre lige rulle ørerne godt ud. Første meget vigtige budskab. Du skal have mere end lønbånd med mindre særlige individuelle forhold gør sig gældende. Det står ordret i den her overenskomst, så læs lige på den. Det betyder, at din chef skal forklare, hvorfor du lige er så ring, at du kun skal have lønbånd. Og der skal altså møg til. Det er noget med, at du slet ikke har de kompetencer, du skal bruge for at løse de opgaver, du sidder med, eller at du slet ikke har nogen relevant erhvervserfaring. Det var den. Nummer to meget vigtigt budskab. Man skal ikke snydes ved, at der ved ny overenskomst er nye lønbånd, så der kun er tre i stedet for de tidligere fire lønbånd. Derfor har Forbundet og Dansk Industri lavet sådan en hensigtserklæring, som står bag os i den her overenskomst. Og få lige læst den. Fordi budskabet det er, at ledelsen de må ikke udnytte, at de lønbånd de laver om. Så Katrine, hvis din chef ikke vil give dig mere end lønbånd, og han heller ikke vil tage højde for, at du stod til at stige fra 35 000 til 38.000, så skal du få din chef til at ringe til Dansk Industri. Og det er lige med det vunds. Husk, det er vigtigt, at I får styr på, hvad I er ret på, og at, øh, og at I råber op, og ikke bare øh, sidder der lige så stille. For gør I det, så har jeg en ting at sige til jer. I bedt selv om det. Mine. Kontaktforbundet Arkitekter og Designer. Du ved, hvor vi er.